Hey, velkommen, Gutman bliver sig til bordet sætter. Skål og kigger, og man ser mange fine agter. Og i alle hører må se nu at få smilet på. Der er ingen kvaler, Henrik han betaler. Bagermor betaler. Hvem er det? Nu vil jeg gerne lige have det op. Bagermor. Det er Bagermor. Hun skal betale resten i hvert fald. Der kommer en. Hun er jo jomfru. Nå, jomfru. Ja. Bagerjomfru. Henrik er så vi kan tømme hver et fad, skal vi ham nu vise, selvom maden den er dyr, ned i maven den beflyr, der er ingen kvaler, bagermor betaler. Hvor sidder bagermor? Ja, det er sgu op og stå dernede. Bagermor. Op og stå! Skål! Er det hos Vio? Nej. Hun bager videre. God og sjov man får med hinandens skål. Ja, så stopper vi. Synger vi nu med på de samme toner. Lidt på sjællandsk, lidt på jysk. Og nu tager den på tysk. Der er ingen kvaler. Bagermor betaler. Skål for bagermor. Ja, ja. Der er så i mente. Vi skal hente i morgen. Denne lille vise skal vi alle op og stå. Henrik vil vi frise. Han er rigtig skål til dag. Samt et dundrende hurra. Drik nu uden kvaler. Janet hun betaler. Henrik Lene! Hurra! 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 Og så er det lange! Hurra! Og det korte. Han skal leve, han skal leve, høj hurra! Hurra, hurra, den skål den var bra. Hurra, hurra, den skål den var bra. Han skal leve, han skal leve, han skal leve, høj hurra! Skål! Skål! Deres plads, se at komme godt tilpas. Der er ingen kvæler, Henrik han betaler. Hey, velkommen, Gutman bliver sig til bordet sætter. Skål og kigger, og man ser mange fine agter. Og i alle hører må se nu at få smilet på. Der er ingen kvaler, Henrik han betaler. Bagermor betaler. Hvem er det? Nu vil jeg gerne lige have det op. Bagermor. Det er Bagermor. Hun skal betale resten i hvert fald. Der kommer en. Hun er jo jomfru. Nå, jomfru. Ja. Bagerjomfru. Nå.
videre. God og sjov, man får med hinanden skål. Ja, så stopper vi. Synger vi nu med på de samme toner. Lidt på sjællandsk, lidt på jysk, og nu tager den på tysk. Der er ingen kvaler, der mor betaler. Skål for bagermor. Han er inde. Ja, ja. Der er to i mente. Vi skal hente i morgen. Denne lille vise skal vi alle op og stå. Henrik Philip Friise, han er rigtig skål til dag. Samt et dundrende hurra, drik nu uden kvaler. Charlotte kun betaler. Henrik Lene! Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Og det korte. Han skal leve. Han skal leve.